Hey, på min skole har vi noget, der hedder sommerkoncerten, hvor sådan, jeg tror det er 3. til 6. klasse, der kommer sådan og synger og sådan spiller en sang. Min klasse skal synge Du ligner din mor. Så, men mit outfit, det er faktisk ikke det, jeg skal have på. Jeg skal faktisk skifte. Men altså, jeg havde de her bukser på i skole i dag. Så jeg faldt, imens jeg lavede idræt. For jeg skulle bære en af mine venner på min ryg, og så faldt jeg. Men vi kom ikke til skade, men sådan, mine bukser er blevet beskidte. Og sådan, de er også helt våde hernede. But you know, jeg tager dem stadig på, fordi you know, det er de flotteste bukser, jeg har lige nu. Og så tager jeg den her på. Polka dot. Jeg tror, jeg skifter min trøje under. Jeg håber, jeg har en hvid trøje, så der ikke den er beskidt. Så ser den sådan her ud. Men så skal man sådan lukke den. Så man kan se lidt mærkeligt ud, hvis jeg har striber under. Og sådan, så lukker man bare ned. Og så tager jeg den på til de her bukser, så en hvid trøje under. It's gonna be so slay. Så jeg kan tage transitions. Men hvis vi kan skifte nu. Sådan her. Og så lukker man bare ned. Her. Den er virkelig flot. Så det er det her, jeg tager på. Jeg beholder mine bukser på. Stadig de beskidte. But I don't care. I don't care. Jeg er ligeglad med, at jeg bliver drillet med jer beskidte bukser. You know? I'm still a child. Jeg er også lige kommet i tanke om, at jeg har de her bukser. Men sådan, de er lidt gennemsigtige. Men sådan, jeg kan jo godt tage dem her på, men ting sådan, hvis jeg bliver båd, fordi det kan måske tage regn. Hvad så, hvis de bliver både? Sådan, man kan sådan rigtig se mine underbukser eller noget. Underbukser. Men, like dem her. Is this too much polka dot? Can we see that I love polka dots? Det her outfit var flot. Eller det her outfit var flottere. Jeg tror, jeg prøver lidt forskelligt på, så finder ud af, hvad jeg vil på. Bye. Nu har jeg lige prøvet begge outfit på, og det har det været ender med. Jeg har jo kun sådan en gul t-shirt lige nu. Men den er også cute. Jeg beholder dem her på, så de er beskidte. De var lidt meget beskidte, but do I care? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nope. Nå, vi ses.